vedvarenhed, adherence. Jeg ved ikke, hvad det bedste ord på dansk er, men lad os bare kalde det for vedvarenhed. Det er simpelthen din evne til at holde dig til planen. Det er det, der overskygger alt andet. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvor god din plan er, hvor gennemtænkt den er, hvor hårdt du arbejder i momenter. Alt det er pisseligegyldigt, hvis du ikke kan strikke en længere periode sammen, hvor du holder dig til planen. Er der grunde til, at du ikke kan holde dig til planen, så er vi nødt til at bryde dem ned og arbejde med dem, så vi sikrer os, at du kommer på rette spor igen, så du kan blive ved med at tage skridt i den rigtige retning. Det varierer rigtig meget fra person til person, hvor god man er til at holde sig til planen, og bare sætte sit hoved ned og bare gøre, som man skal. Det bliver meget monotont at gøre det samme dag for dag, men i det her game her, der er det simpelthen bare nødvendigt. Så velvidende, at igen, det er meget, meget forskelligt, vores evner til det, så er man nødt til at se det som en muskel. Så når man lige starter ud, så vil det nok være svært i starten. Det er bare vigtigt, at du ikke dømmer dig selv for hårdt, og du er meget nede, hvis du ikke... Det vigtige er bare at sige, okay, i dag har jeg fucket op. Jeg har misset et måltid. Jeg kom ikke op og trænet. Jeg var dårligt forberedt. Du har lavet en fejl i forhold til at holde dig til planen. Det er så dit job nu at sætte dig ned og sige, hvorfor gjorde jeg det her? Hvorfor skete det? Og finde en måde, så det ikke sker igen. Lad os sige, du kommer afsted uden din mad. Okay. Næste gang, så er jeg nødt til at prioritere og sætte noget tid af, inden jeg skal afsted, til at få lavet min mad, sådan så jeg altid har den med mig. Bare et eksempel. Eller jeg fik ikke trænet, fordi tiden løb. Okay, måske jeg skal stå lidt tidligere op og træne, inden jeg gør, hvad end det nu det er, jeg skal. Men at man ligesom prøver at pinpointe, hvor fejlen har været, og hvordan at man ligesom opretter den. Fordi det kommer til, det er det mest frustrerende som coach, det er at, og som atlet også, som du jo er nu, det er det der med, at man ikke 100% ærlig, både med sig selv, og med dem, der prøver at hjælpe en, i forhold til sin adherence, i forhold til, om man holder sig til planen eller ej. Så det er bare irriterende for alle. Som coach kan man ikke hjælpe. Man går rundt i ring, fordi at, men jeg forstår ikke, og jeg gør, som jeg skal, og der sker ikke noget, og planen er lagt, så der sker noget, hvis du gør, som du skal. Så er man nødt til at rette i planen. Så det er, og igen, det er ikke et nederlag at sige, at man har svært ved det, eller et eller andet. Det er helt okay, men vi kan ikke komme videre i processen, medmindre man er ærlig omkring det, så vi får de her problemer fikset. Fordi det spilder jeres tid, og det spilder vores tid. Og det giver bare ikke nogen mening for nogen. Der er nogen, der går rundt i ring i 2 år, og bliver ved med, jeg forstår, at du ved lidt det ene og det andet. Og jeg har haft klienter før, hvor det er sådan, at jeg har kun spist kylling og salat og ikke noget dressing. Jeg har gjort det 3 dage, og jeg har bare taget på, og bare sådan, det er ikke fysisk muligt i forhold til de mængder, personen sagde, at de havde spist. Og så står man som coach og siger, jeg ved, du lyver, men vi kan ikke rigtigt. Du ved, så det er så vigtigt. Vær nu ærlig både med dig selv, med coach, og så få snakket de her ting igennem, så vi kan arbejde på dem og blive bedre. Det er derfor, vi er her. Det er for at blive bedre, det er for at blive ved med at gå i den rigtige retning. Og det aller vigtigste i forhold til sin evne til at holde sig til planen, det er simpelthen bare prioritere det. Hvis du ikke prioriterer det her, så kommer du ingen vejen. Det kommer til at kræve noget. Det kommer til tid, hvor du normalt vil ligge og koge, der skal du lave din mad. Altså det er sådan, du bliver nødt til at prioritere de her ting, så du sørger for at være foran hele tiden. Men det er super vigtigt, at hvis du går ind i det her, så gør vi det. Gider ikke gøre det halvt. Vi gider ikke bruge en hel masse tid, uden at få udbyttet. Vi gør det ordentligt, ellers så gør vi det ikke. Og det er din evne til at holde dig til planen, som afgør, hvor langt vi kommer i forhold til det her.